ja wohl, weil Qualfang Stadtgewimmel niemals war die Welt so wunderschön. Hü, ja wohl, weil Bären die Berge grüßen, hü, ja wohl, im Tal die Bäche fließen, hü, ja wohl, dein Mund ist da zum Küssen, niemals war die Welt so wunderschön. Wir schimmeln. Started a search operation. It's just a matter of time before we find the rebels. I want the rebels located and identified, if it means searching every household in the system. Willy Fogg. Spännande och roligt. Ett tecknat äventyr för alla barn. Ikväll 19.30 på TV3. Nick Foley har adopteret 6 forældreløse piger og er en af hovedpersonerne i denne forfriskende og varme komedie, fuld af musik og glæde. Rags to Riches, fredag kl. 19 på TV3.